mig herned. Jeg kalder den her timeout af en meget, meget særlig årsag. Stop med at se så dum ud. Okay. Ja. Vi skal vinde den her kamp. Ikke godt? Hvad kæmper vi for? Sejr! Ud med jer! Ud med jer! Vi aftaler til træning. Cut. Værsgo. Kom herned. Hvad fuck sker der? Okay, du slår mig. Jeg skal videre. Jeg bliver slået.